Mit hoved er bare så... Ja, men vi er så herude i golfparken i Aalborg. Klokken er... Cirka 2 om natten. Ja. Og hvad laver vi herude? Vi har et godt spørgsmål. Vi har været til Grande i aften. Ja, hvad er Grande? Som er et kirkeligt arrangement. Jeg kan gerne se, hvor jeg går. Det arrangement, vi har i vores kirke. Okay, hvad er kirke for noget? Kirke, det er et sted, hvor man hører om Jesus. Okay. Og det er ikke sådan en kedelig folkekirke, men en dejlig frikirke, hvor vi har god musik og lidt mere spræt og gang i det. Hvad dag er det i dag? Det er fredag. Yes, det er det. Ja. Så vi har en gang om måneden, så har vi Grande. Ja. Med fuld musik og så videre. Ja. Så lavede vi lidt fis og lidt hyper, og så har vi kørt det meste af Aalborg rundt. Ja. Lavet nogle mærkelige ting. Signeret. Yes. Ikke signeret. Der kom en masse billeder, hvis vi var herovre. Ja. Og det ville jeg gerne lige en ved siden af. Så kom jeg til at afspille lidt musik, når med et uheld, så skyndte de sig væk alle sammen. Og hvad er det her? Det er din bil, ikke? Det er min bil, ja. Det er den, vi kører gaderne tynde i Aalborg med. Ja. Se, der er et ret fordi det er en bil. Men nu er det jo sådan, at ham her bag ved kameraet, han flytter til mig et helt år. Minimum, vel? Ja, derfor får jeg til at køre. Ja. Så nu må jeg se, at vi får flere videoer op. Ja. Men her var der en opdatering om, at vi stadigvæk lever, sådan cirkus et år efter vores sidste opdatering om, at vi stadigvæk levede. Så det eneste, vi kan finde ud af, det er at lave opdatering om, at vi stadigvæk lever. Så det er altid positivt, at vi stadigvæk lever. Det må jeg sige. Men mange videoer, der ikke kunne se. Det er lidt synd at sige. Okay. Så. Og så har vores venner også lige opdaget vores hjemmeside nu. Eller vores YouTube. Yeah. De mobber os lidt. Yeah. Ja, sådan det. Det er meget sjovt. Yes. Jeg er vant til lige sådan en bamse. Ja. Du er altså meget kendt, Morten. Jeg har været tv 3 gange i mit liv. Ja. På DR. Ja, i hvad? 2 gange TV-avisen. 1 gang Talent. Hvad er TV-avisen? TV-avisen? Det er sådan en med nyheder omkring, hvad der sker nu og her. Nej, hvad er det for noget TV-avisen? Folkeskolen eller? Nej, den ene gang. Der, var det fordi, at når jeg cyklede på, hjem fra fritidsarbejde, så var der simpelthen så meget sne, jeg ikke kunne cykle op ad bakken. Så kom der en tv-vogn, der standsede mig og interviewede mig om, hvor nederen det var, at kommunen ikke kunne finde ud af at rydde cykelstierne for sne. Så det var den ene gang, han kom tv. Den anden gang, så lå jeg nede på et gulv og sorterede kalorier. Og så lige så kommer der et tv-hold ind af en dør, og der snakker med inspektøren fra Tech College Aalborg. Var det ikke 24 Nordjylland? Og det 24, det kan også godt være, fordi jeg så der på 24 gange. Nå, det kan godt være, det den så. Ja. Så der lå jeg nede på gulvet, og så lige så kom der bare tv-hold ind, og så skyndte jeg mig ud af døren og ind i et andet rum. Men han nåede lige at hilse på mig, chefen, mens der var tv-hold på. Så. Ja. Og så 3. gang, det var Andreas, Trylle Andreas, der var på Talent. Ja, hvor årgang var det? Det var det 10? 0 lige var ikke det? Tror jeg. Talent, du lyser mig lige fjæt, det gør du så. Det kan også godt gøre det helt mørkt, så. Jeg kan se. Så det var super. Ja. Så det var meget sjovt at være på tv der. Jeg skulle sige en masse mærkelige ting, og skulle åbne en sodavand flere gange og forskellige andre ting. Er det ikke lækre? Så, og forresten så har jeg lige købt en robotstøvsuger. Så alle jer, som ikke har købt det før, kan klart anbefales. Det er den bedste investering ever. Nu skal jeg ikke støvsuge mere resten af mit liv. Yes, det er, vi skal gå ind og lave sådan en ping-pong-blok. Du sidder nede i Maja, og så optager du bare sådan halvdelen af den, og så skal jeg selv finde på, hvad jeg skal sige i den anden halvdel. Altså.
Og så prøve at flytte det sammen til en god video. Nu vil jeg prøve det. Så jeg starter ud med at sende sådan... Jeg laver en samtale. Og så siger jeg kun så siger jeg kun det, jeg skal sige. Og så må du selv finde ud af, hvad du skal sige. Og så ser vi, hvad der kommer ud af sjove ting ud af det. Det er en SOE, det her. SOE. SOE. No. Vi ved, om nu har vi for 10 klasser mere. Hvad har det så? Har det ikke 10 klasser mere? Det stoppede. Jeg var det sidste år, der havde 10 klasser. Det var heldigt. Eller hvad? Ja, det var jeg vel. Den der mur der skadede jeg mig selv en gang, jeg var lille. Så havde jeg sådan en leje, hvor man skulle løbe fra den ene mur til den anden mur, og så hoppe op på muren. Men så kom jeg til at hoppe ind i muren i stedet for. Sværbanen er stadigvæk. Hvad? Sværbanen er stadigvæk. Skal vi prøve at udforske? Udforske? Ja, udforske. Skolen. Og dansecenteret. Er det legepladsen, eller hvad er det? Hvad er det, en lampe? Prøv her. Det er min blæser. Blæser den lidt bag i, eller hvad? Nej, den blæser fra foran her. Jeg synes bare, jeg kan høre den bag i. Nej. Hvad er det for noget musik, jeg hører? Hvad er det for noget musik, jeg hører? Er der nogen, der hører musik her? Jeg ved ikke, om der er nogen, der bliver seriøst, om der er nogen, der får skolen. Så har jeg gået i 0., 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9., 10. klasse. 11 år af mit liv. Prøv at høre. Det er en, der er købt forbi. Ja, og så har der også været en dansecenter der. Det har jeg ikke noget. Det er nok det, de har. De har lavet en pæn nedgang her. Ja. Jeg har lavet noget af alle de der 7 år lukker være her, eller hvad har det nu ret? Og de har udvidet sindssygt meget her med legepladsen. Hvad sker der for det? Det er en god gang sværgebane, der er udbygget på. Det der bare, det har haft mange sjove timer i. Det er en stor rystebane. Ja. Så klatrer vi rundt ind i den. Så dør det bundløse hul, så må man ikke. Må man ikke ryge med. Gå lige op igen, så kan jeg lige... der gik lyset. Sådan, kom så lys igen. Sådan. Går du op og igennem hullet, eller hvad? Hvad kan det sige? Jeg har stadig den der forfærdelige ko her i vandet. Der var vand i den til noget. Ja, der er en, der havde malet sådan en ko her. Altså. Fordi det var det bedste design, så malede de en rigtig ko. Okay. Men det design. Så gælder det op. Og ikke ryge ned. Og så kunne man køre herned til midten. Og så kunne vi andre se, om de kunne få fat i en. Så betød så var der sådan 3-4 mennesker, der hang i hinanden. Og så skulle jeg prøve at få en op. Men dengang, der kunne jeg komme op alene. Jeg tror, det er på glat til det her. I skolen er ikke gode. Hvorfor er det røde, og hvorfor er de bånd her? Et eller andet der er sket, og så må de ikke være hernede. Det var fyldeskolen. Hvad det er? Er det bare til folk, der leger i sandkassen, eller hvad? Hvad er lige du har gang i? Jeg var en lille. Du er ikke lille mere, Morten. Du er faktisk meget tyk og fed. Hey. Jeg kan stadigvæk.
Mit hoved går bare imod. Lad os prøve, at jeg kommer ned nu. Vi har fået en ekstra billeder. Der er engang en gammel ski herovre. Mm-hmm. Ja, det kender jeg Så godt graver til. vi fugle nede. Ja. Det er vist fortid nu. Åh, Superman-konen. Der er bare ikke så mange S'er igen, eller ikke? Men det var en Superman-ko. Der er en, der vandt konkurrence, vandt i en eller anden klasse. Og folk, de er bare ødelagt der. Ja. Så er der mange år efterhånden. Og det er godt, det er. Lille ko. Ja, okay. Nu skal vi have røret nu. Røret, den står der. Du skal med i røret. Skal jeg med i røret over nu? Jeg er for fed til det her. Og du er der. Det tager jeg da ikke, du er der. Ej, så kører jeg da lige igen ned i dig. Nu var. Det var da en syg en, mand. Røg ned i min underbukser. Ja, jeg vil sige det. Ja, du kan få Simpson, eller hvad skal jeg da? Eller bare lige en røv, der ligner sig på... Det er ubehageligt. Ja, det er lidt sjovt at se. Vi får det igen. Okay. Kan du overhovedet se noget for det der? Det er lidt langt, du har. Ja, lidt. Hvis du løber langt væk, så kan jeg ikke se dig. Ja, nu er du væk. Har du ikke også snart optaget et timer eller sådan? Et par timer. I hvert fald optaget noget heroppe. Vi har også taget op til loppemarkedet en dag. Loppemarked? Ja. Det er fabler derovre. Loppemarkedet? Hvad for loppemarked? På Filmskolen. Hvad vil det? Der kan jeg komme indenfor og sidde i skolen i ugen. Nå, der er sådan en loppemarked derovre. Jeg har både et loppemarked og et julemarked. Nå. Åh, den Det er er! fordi,